Er det bedre at være barn i Sverige? Og hvorfor? Er det det at være født i samme land som Pippi og Zlatan? At vokse op med Schüttbuller, Kalles Kaviar og giganter som Volvo og IKEA? Eller er det simpelthen fordi forældre forsikrer deres børn bedre i Sverige? Gud gør de ej, tænker du måske. Men så kan du godt tænke om igen. For modsat os danskere forsikrer de deres børn ved både ulykke og sygdom. Den lader vi lige hænge et øjeblik. Både ulykke og sygdom. Måske er det fordi vi tror, vi gør det allerede. Men nej, næsten ingen børn er dækket ved sygdom i dag. Skåret ud i pap betyder det, at rigtig mange børn ikke er fuldt dækket, selvom deres forældre tror, de er. Derfor tilbyder vi nu Codan Kids. En ulykke- og sygdomsforsikring til børn og unge op til 18 år. For en rund 5 om dagen dækker den alt det, vi som forældre ikke har lyst til at tænke på. At de kan blive alvorligt syge. At de kan komme på hospitalet i lang tid og har brug for, at vi er der for dem. Eller at de måske får svære men efterfølgende. Men det rammer jo ikke mit barn. Eller gør det? Hvert år bliver ca. 60.000 børn indlagt i Danmark. 258 børn får årligt cancer, 120 får ledegigt, og i gennemsnit får et barn om dagen diabetes. Så måske er det en overvejelse værd. For hvis den dag skulle komme, at dit barn bliver indlagt, giver Codan Kids dig mulighed for at være der, uden at du behøver at skulle tænke på økonomi. Og hvis der efterfølgende skulle komme men, får du udbetalt erstatning, så der er råd til hjælpemidler eller bare at gøre livet lidt lettere i en svær situation. Så tilbage til spørgsmålet i starten. Er det bedre at være barn i Sverige? Ikke hvis det står til os. For uanset hvad, er det skønt at være barn. Og det skal det så vidt muligt blive ved at være. Så måske skal du tjekke, om dit barn er en af de mange børn, der kan blive bedre forsikret allerede i dag.